From the creators of Bonn, a thrilling Danish drama where an innocent school essay unravels a dark family secret. Jeg vil ikke være et dårligt menneske. At det er rigtig vigtigt, at alt, hvad du siger herinde, det er sandt. Har du slået dem? Har du løjet om din stedfar? Hvad? Cry Wolf, now streaming on SBS On Demand.